Okay, så spiller jeg lidt Battlefield. Jeg skal lige have rettet kameraet til det ordentlige punkt. Det kan godt tage lidt tid. Sådan. Og så starter vi. Så god er jeg heller ikke. Bruger lidt energi og lidt assault. Så hvis jeg skal forvente noget store, så gå ind og se på nogle andre end mig. Men ellers må jeg meget gerne se mig. Fordi jeg vil gerne have nogle visninger og sådan noget. For jeg har taget min jeg tager sgu AEK. Så skal jeg bruge det lidt. Helt så god er jeg heller ikke, men god er jeg. Hvis 56.
ikke har den her MGS7, så er det fordi, jeg har vundet den i en co-op-mission. Det er også kun det, man kan vinde, men det er også kun lige det, man... Det er lige hvordan, det kunne jeg så godt finde mig dernede under, men meget høj rand, så der er meget, der kan ske for højre rand. Der kan ske for små rand. Det skifter lidt mellem mit våben. Der er et par stykker af dem, der er gode, og nogle af dem, der ikke er særlig gode. Jeg prøver dem alle sammen sådan igennem for sjov, så I kan se, hvordan det er, jeg er med dem, og skriv meget gerne, hvis det er, eller like videoen, videoen, hvis I kan lide den. Så kan jeg måske lave lidt flere videoer, ellers så det ved jeg. Men hvis det ikke er med på at spille med mig, så kan I adde mig på Skype. Jeg skriver det i comment, mit navn. Jeg skriver navnet i comment, så I kan se hvad jeg hedder, og så kan I bare ringe og spørge. Og for eksempel hvis vi spiller. Yes. Så tager vi den anden shotgun, og så tager vi den der. Den er ikke specielt, jeg er ikke specielt god med den her. Den her shotgun, men... Det er godt at have på, at det er lækkert tøj.